Et polynomium det er en sum af potenser af x, hvor den højeste potens definerer graden af polynomiet. Jeg vil lige komme med nogle eksempler på en 3. og 4. grads polynomium. Den første, eller på 3. grads. Det er sådan her. Og så er det 4. grads polynomium. Det kan så se sådan her. Hvis polynomiet har en ulige grad, så vil der mindst være et nulpunkt. Jeg vil sammen vise et eksempel på en graf for et 3. grads polynomium. Det kan se, at det er sådan her. Hvor man kan se her, at de har 3 nulpunkter, altså hvor den skal x-aksen. Og så har den så her 2 ekstreme her. Og her kan I så se et eksempel på en 4. grads polynomium, eller graf for en 4. grads polynomium, hvor man så kan se her, at den har så 2 nulpunkter, og så har den så 3 ekstreme her. Og et 3. grads polynomium vil minimum have et nulpunkt, og så 2 ekstreme, eller som man så også kan sige vendepunkter. Og så en 4. grads polynomium, så er det ikke nødvendigt, så er det ikke altid sikkert, at der er et nulpunkt, men der vil minimum være 3 ekstreme her, som man også kan se herovre. Sådan der. Okay. Omvendte funktioner er funktioner, der går ind og opløser det, den anden gør. Så for eksempel, hvis du har en funktion, hvor der står plus et eller andet, for eksempel plus 2, og så har du en anden funktion, hvor der står minus 2, så forsvinder de her 2, sådan så det egentlig bare står x tilbage. Og det samme kan man så gøre med irrationelle funktioner, for eksempel x i anden og kvadrat under x, og vi kan så bevise, at det her det er den omvendte funktion, fordi vi vil have x til at stå alene tilbage. Og det gør vi ved at sammensætte funktionerne. Så du har noget, der hedder en f, sammensat af g, som er sådan der. Og så sætter du ligesom de her ind, så du vil så først have x, og så har du fjernet f'et ved at skrive i anden, og så vil du bagefter så fjerne det her gx, og det vil du så gøre ved at skrive kvadratruden i stedet for af x i anden. Og når du tager kvadratruden af et given, og så bagefter opløfter det i anden, vil det vil ligesom gå ud med hinanden, og derfor vil det så bare hedde x. Og på den måde, så kan du så bruge irrationelle funktioner til at og så kan du finde deres omvendte funktion. Og når du finder den omvendte funktion af noget, så kan du blandt andet bruge det, hvis du skal finde et toppunkt. For at vise, hvordan man ligesom kan bruge omvendte funktioner til at finde nulpunkt til for eksempel en irrationel funktion, så har jeg taget funktionen i 3x til minus 2, og den sætter vi så lige med 0. Og så for at løse den, så flytter vi 2 over på den anden side af parentesen. Eller lige med, så tegner så den hedder e3x2. Så for at få det her e væk, for at få 3x ned på linjen, så sætter vi det ind i ln. Så ser vi e3x. Så siger vi ln til 2. Og det fjerner så det her e, så nu har vi så tilbage, at der står 3x lige med ln parentes 2.
Og så for at få de 3 væk, så vi får x til at stå alene, så dividerer vi med 3 begge sider. Så vi har ln parentes 2 divideret med 3 er lige med x. Og det giver, så skal vi se, det gav 0,23. Og det er så her, vi har et nulpunkt til vores irrationelle funktion e 3x i minus 2. Skulle bruge nulreglen til at finde frem til det her, eller finde ud af, hvad x kan være, for at ligningen den giver 0. Og det første vi gør, det er, at vi kan prøve at sætte x uden for parentes, da der er x med i alle vores led. Og så når det er lige 0, så ved vi, at enten så skal det der er uden, der ganges ind i parentesen være 0, eller det her inde i midten skal være 0. Så vi ved, at hvis vi ganger den her, den er 0, og vi ganger den ind i, så vil det altså give 0. Så derfor kan vi så sige, at x er lige med 0, eller vi kan bruge vores formel for 0 punkter, som er her. Og den kan vi så kan vi så sætte de tal, vi har her. Så 6 er b, så den kan vi minus 6 sætte ind her. Og så har vi minus 6 igen, og så 4 gange 1 gange 8, fordi a og c, og den her den er 1, og den her den er 8. Så skal vi så dividere den med 2 gange 1, altså som er vores a-værdi, fordi vores a-værdi er 1. Og så kan vi gå et sted videre. Vi kan finde ud af, hvad det der står inden for kvadratroden, det så giver. Det giver så 36, fordi 6 minus 6 i anden, det giver 36, og minus 4 gange 1 gange minus 8, det giver 32, da du har 2 negative, der vil det blive en positiv. Og så kan man så gå et step videre igen, og x vil jo så stadig være lige 0, eller den vil være lige en af de her løsninger. Og så har vi så taget kvadratroden af det, og det gav så det her, men vores maple, den skriver 2 sådan her, så det kan man også skrive. Altså det kan være det der, det her der står her, det er det samme som de her 8,246. Og så kan man så gå videre igen. Okay, lige 2 sekunder. Sådan der. Og så kan man så gå videre igen, og så kan man fjerne det her minus gange minus, det giver plus, så vi kan sige 6. Og så kan vi, så har vi bare taget det resten op for oven. Så vi ved, at hvis vi plusser det her med det her, og så dividerer det med 2, så får vi en værdi, og det er så den her værdi. Og hvis vi tager 6 minus det her divideret med, jeg skal lige være et gangetal der selvfølgelig, det der, så får vi altså den her værdi, og det så skulle så, når vi sætter det ind i formen, så skulle det så gerne give 0. Fedt. Okay. Jeg skal så snakke om fortegnsvariation. Det her er så vores funktion, og den hedder så fx er lige med 10x opløftet i 3 minus 15x opløftet i 2 minus 15x plus 10. Vi har så brugt maple til at finde vores nulpunkter, og det har vi gjort ved at trykke solve. Og så har vi så trykket parentes f, og så parentes x, og parentes slut er lige med 0, parentes slut. Og så har den spyttet nogle tal ud til os, som hedder 2 og en halv og minus 1. Vi har så skrevet f, parentes minus 2, fordi den skal være lavere end minus 1, og den har så givet minus 100. Så har vi taget f, parentes x, eller parentes 0, fordi den skal være imellem minus 1 og en halv. Den har så givet 10. Så har vi taget f, parentes 1, og det har vi gjort, fordi den meget gerne skulle være imellem en halv og 2. Og den giver så minus 10. Så har vi så taget f af parentes 3, fordi den skal være højere end 2. Den gav så 100. Vi kan nu konkludere, at fra minus uendelig til minus 1 er foretegnet negativt. Fra minus 1 til en halv er foretegnet positivt.
fra en halv til 2, der er fortegnet negativt, og fra 2 til uendelig er fortegnet positivt. Ja, jeg vil så snakke om monotoniforholdet. Og det her er så min funktion, som hedder f af x er lige med 10x opløftet i 3 minus 15x opløftet i 2 minus 15x plus 10. Vi har så gjort det i Maple, og derfor har vi så trykket solve f-mærke, parentes x, parentes slut er lige med 0. Og det er, så finder vi så, at det er lige med en halv plus en halv gange kvadratet af 3. Og for at finde ud af, hvad det er, for vi gerne vil have et tal på det, så har vi brugt et program, der hedder Wolfram Alpha. Og der har jeg så sat præcis den her funktion ind, og der kom så det her tal ud, som hedder 1,36025. Og det samme har vi så gjort her. I den her funktion, hvor forskellen er, at der står et minus, i stedet for et plus. Og der kom det så til at hedde 0,3666025. Ud fra de to tal har vi så fundet dem her, hvor vi har sagt 0, fordi det er et lavere tal end 0,366. Og det gav så minus 15. Så har vi sagt f-mærke 1, fordi det var et tal imellem 0,366 og 1,360. Og det gav minus 15. Så har vi så taget halvanden f-mærke, halvanden er lige med 7,5, fordi at det er større end 1,360. Vi skulle bruge 0-reglen til at finde frem til det her. Eller finde ud af, hvad x kan være. For at ligningen den giver 0. Og det første vi gør, det er, at vi kan prøve at sætte x uden for parentes, da der er x med i alle vores led. Og så når det er lige 0, så ved vi, at enten så skal det der er uden, der ganges ind i parentesen være 0, eller det her inde i midten skal være 0. Så vi ved, at hvis vi ganger den her, den er 0, og vi ganger den ind i, så vil det altså give 0. Så derfor kan vi så sige, at x er lige med 0, eller vi kan bruge vores formel for 0-punkter, som er her. Og den kan vi så kan vi så sætte de tal ind, vi har her. Så 6 er b, så den kan vi minus 6 sætte ind her. Og så har vi minus 6 igen, og så 4 gange 1 gange 8, fordi a og c, og den her den er 1, og den her den er 8. Så skal vi så dividere den med 2 gange 1, altså som er vores a-værdi, fordi vores a-værdi er 1. Og så kan vi gå et sted videre. Vi kan finde ud af, hvad det der står inden for kvadratroden, det så giver. Det giver så 36, fordi 6 minus 6 i anden, det giver 36, og minus 4 gange 1 gange minus 8, det giver 32, da du har to negative, der vil det blive en positiv. Og så kan man så gå et step videre igen, og x vil jo så stadig være lige 0, eller det vil være lige en af de her løsninger. Og så har vi så taget kvadratroden af det, og det gav så det her, men vores Maple, den skriver 2 sådan her, så det kan man også skrive. Altså det kan være det der, det her der står her, det er det samme som de her 8,246. Og så kan man så gå videre igen. Okay, lige 2 sekunder. Sådan der. Og så kan man så gå videre igen, og så kan man fjerne det her minus gange minus, det giver plus, så vi kan sige 6. Og så kan vi, så har vi bare taget det resten op for oven. Så vi ved, at hvis vi plusser det her med det her, og så dividerer det med 2, så får vi en værdi, og det er så den her værdi. Og hvis vi tager 6 minus det her divideret med, jeg skal lige være et gangetal der selvfølgelig, det der, så får vi altså den her værdi, og det så skulle så, når vi sætter det ind i formen, så skulle det så gerne give 0.